på G7-topmødet i dag. Men under overfladen lurer uenigheden. God aften. Verdens rigeste lande holder lige nu G7-topmødet i Canada. Forud for topmødet har stemningen været alt andet end god. Men i dag forlyder det, at man har holdt møder i en mere imødekommende tone. Det er dog stadig uklart, om USA's præsident Trump kan blive enig med de øvrige ledere om det, der skiller dem allermest, frihandel og told. Alle lederne har iklædt sig det store smil på G7-mødet i Canada og forsøger at lette den noget anstrengte stemning, der var skabt inden topmødet. He'd be very tough to beat. He'd be very tough with arm wrestling. He'd be very, very... He's my friend. We've had a great relationship right from the beginning. Thank you. Right from the beginning. Forholdet mellem netop Trump og Frankrigs præsident Macron har været anstrengt op til G7-mødet, fordi Trump blandt andet har lagt høje toldafgifter på importeret stål og aluminium. En handelshindring, som Frankrig og resten af EU vil svare igen på, med told på en række amerikanske varer. Det er vrai malgré tout que cette année, on se trouve dans une situation particulièrement compliquée de par la méthode choisie par le président Trump pour imposer sa vision, plus que par les choix sur les questions de fond en réalité. C'est que le président Trump se positionne en rupture dans sa méthode de négociation, de discussion avec les alliés, avec ses partenaires habituels. Selvom lederne fra Canada, Frankrig, Italien, Japan, Storbritannien, Tyskland og USA altså har holdt en lang række såvel bilaterale som fælles møder med smil på læben, så er det uklart, om de har fået løst deres uenigheder, som især står mellem Trump på den ene side og de seks andre på den anden. I think on trade there is a critical path, but there is a way to progress all together. We had a very direct and open discussion, and I saw the willingness on all the sides to find agreements. Hvorvidt de syv kan blive enige om en fælles sluterklæring, står også hen i det uvisse, for uenighederne er store, men Trump er optimist. Ole Ryborg, du følger topmødet og er i Canada. Jeg skal lige advare om, der er lidt forsinkelse på vores linje. Men Ole, der har været talt rigtig meget om den her dårlige stemning. Nu hører vi så præsident Trump sige, at han tror, man når frem til en fælles erklæring. Betyder det, at man så også i sidste ende vil finde en løsning på uenighederne om frihandel og told? Jeg tror, hvis man skal karakterisere det, der er sket her ved G7-topmødet, så er det nok nærmest, at bolden er sparket ud til et hjørnespark. Man er meget, meget uenig om, hvad der skal ske, når det gælder handel. Og man er i en konflikt mellem Donald Trump og USA på den ene side, og EU og USA på den, eller EU og Canada på den anden side. Det, man er blevet enige om nu, det er, at man beder nogle mennesker om at prøve at kigge på tallene for at se, om man kan finde nogle måde at løse det her på. Og det er mere et hjørnespark, end det er nogen løsning, fordi hvis der skal komme nogen løsning, så skal nogen give sig, og det er der i hvert fald ikke nogen, der har gjort ved det her topmøde. Så hvilket resultat tror du, vi står tilbage med, når mødet slutter i aften? Jamen, det hele er sådan meget, meget underligt, for det sidste Donald Trump, han sagde, han har allerede forladt mødet før de andre, så sagde han, jamen det kunne være, at vi måske skulle afskaffe alt told på alle varer mellem G7-landene, og så står EU-landene og Canada og andre kigger og siger, hvad er det, der foregår her? Det ene øjeblik, så kommer han og truer med told. Det næste øjeblik, så siger han, at man kan fjerne alt told. Og det er sådan, at man simpelthen i de øvrige lande har svært ved at forstå Donald Trump. Man har svært ved at tage ham alvorligt. Man ved ikke, hvor den amerikanske præsident vil hen, og derfor så ligner det her mere, kan man sige, en stillhed før stormen, og hvor der stadigvæk er rigtig mange, der frygter, at det her ender med i løbet af nogle måneder at blive en rigtig stor handelskrig.